Moin, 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 og hjertelig velkommen til Sønderjysk på Begynder, afsnit 6. I dag skal vi snakke en lille smule om dækkel. Det er nemlig sådan, at det er ikke særlig rart at få jern dækkel, men man kan godt have en dækkel uden at få jern dækkel. For eksempel, hvis du har et hul, kan du godt lægge en dækkel over, så man ikke falder ned i hul. Hvis man falder ned i hul, kan man godt også få jern over i dækkel, men det er en helt anden historie. Og for eksempel, hvis du ser en, der har fået jern dækkel og får to blå øjne, skal du ikke sige noget til ham, for han har tydeligvis fået døvige to gange. Så husk, du kan godt have en dækkel uden at have en dækkel, og godt få jern dækkel uden at have en dækkel. Håber, du bliver en lille smule klogere dækkel. Det er jo Sønderjysk for Begynder i den her uge, afsnit 6.